Hej, jeg hedder Tormod Vinsand og har skrevet bogen Jazz Specific på klaver. Jeg vil vise dig nogle genveje og nogle cowboy-tricks, som vil forbedre dit jazzklaverspil betragteligt i løbet af meget kort tid. For at få det fulde udbytte af det, vi laver her, foreslår jeg, at du placerer din skærm, så at dine øjne har nemt ved at gå fra skærmen og ned på tastaturet og ikke mindst på dine fingre. God fornøjelse. I den her video vil jeg vise dig genveje og cowboy-tricks i forbindelse med det, der hedder dominantgrebet. Ja, som ordet lige antyder, så har det nok noget med dominanter at gøre. Jeg kom lidt ind på det i forbindelse med omtalen af Ø-akkorden, hvor jeg spillede den her voicing. Og der sagde jeg, at jeg ville vende tilbage til, hvorfor grundtonen findes to forskellige steder. Så nu fjerner jeg lige grundtonen og spiller klangen helt alene. Hvis døren nu kommer op i det lokale, og indkommer, lad os sige, Herbie Hancock, så spørger vi, Herbie, what kind of chord is this? Hvilken akkord er det her? Og jeg formoder ikke, at han absolut kan høre, så han vil sikkert sige, oh, it's some kind of dominant. Altså, det er en eller anden form for dominant. Og hvorfor siger han det? Det er fordi, den her klang indeholder det interval, som vi normalt forbinder med en dominant, nemlig tritonusintervallet. Og det har vi her mellem As og D. Og det er så intervallet mellem tercen og septimen i en dominant. Lad os prøve at kigge på det her. Ja, hvis det er tercen, og det er syveren, hvad er så grundtonen? Og det må være E. Vi prøver at tage E i bassen. Hov, det lyder da fantastisk det her. Lad os se, hvad det er for en akkord. Altså grundtonen det er E, så du er tercen, og der har vi syveren, og der har vi den tone i toppen, som er en kryds 9, og vi har en B13. Det vil sige, at den her klang, som var en DØ før, kunne godt være en E7 kryds 9 B13. Nogle kalder den også altereret, men det kan også være en anden akkord, som er dominant. I stedet for at se Gis som tercen og D som syveren, bytter vi om på den. Så vi ser D som tercen og Gis eller As som syveren. Og hvad er så det for en, der har det? Det er som en BB. Så lyder akkorden sådan. Og hvilken akkord har vi så her? Der har vi faktisk bare en B13, det vil sige en akkord uden alterationer. Det vil sige, at vi har to dominanter med det her greb. Faktisk viser det sig, at det her greb har 7 forskellige grundtoner, hvilket gør tingene lidt nemmere jo. Det kan jo bruges til mange ting. Og i det her tilfælde er det faktisk ud fra den skala, som er en F-melodisk mol. Lad os prøve det. Jeg prøver at spille F i bassen, og det er jo en klang, som vækker genkendelse forhåbentlig, fordi den havde vi, da vi gennemgik 2 for midt i mol. Og hvis vi kigger på akkorden, så har vi grundtone, terts, kvint, 6, 9. Altså en førsttrinsakkord i mol. Dejligt. Næste akkord. En af mine yndlingsakkorder. Vi prøver at kigge på den. Grundtone, B9, 11 eller sus, kvint. Og grundtone, altså en sus B9 hedder den her akkord. Man kunne godt putte en 7'er på, putter jeg på her, det er F. Men det gør simpelthen ikke den store forskel. Den her akkord kalder man også den frygiske akkord. Vi tager næste, det er en As. Dejlig klang. Vi kigger på den. Grundtone, terts, kryds 11 og maj 7. Det hedder også en lydisk akkord. Så kommer næste, BB, den havde vi før. Der har vi vores dominant. Altså en 13 akkord. Næste skala tone er et C. Og den er lidt speciel, den her, for hvis man ser C som grundtone, så er der hverken syver eller terts nogen steder. Så i mine ører hører jeg den her som den As-maj, vi havde før, men med C i bassen. Men det kan være lidt afhængig af hvilken sammenhæng man er i. Man kan også godt måske høre den som en C-mol B6. Det kommer an på sammenhængen. Næste tone er D. Hov, hvad kom der der? Der kom vores Ø-akkord fra før. Bare uden terts. Og så mangler vi bare den sidste. Det er et E. Og der havde vi så den altererede akkord, nemlig kryds 9 B13. Hvad kan vi så drage ud af det her? Vi kan drage det ud af det, at vi kan spille med dominantgreb, kan vi spille en Ø-akkord. Vi kan spille en ren dominant, altså en ren 9'er og ren 13'er, og en altereret dominant. Og vi kan også spille en mol 6-9. Det betyder jo, at man faktisk kan spille 2-5-1 i mol med det samme greb. Lad os prøve at se på det en gang. Nu spiller jeg 2-5-1 i C-mol, og jeg starter med D, Ø.
Sådan her. Og nu gør jeg sådan en smarte ting, at jeg flytter hele grebet op på tersen på G7. Og så flytter jeg op på tersen på C-mol. Og det er bare det samme greb, jeg bare flytter. Sådan. Det lyder jo dejligt. Og der al vores pæne stemmeføring er røget helt ud med badevandet. Og gør det noget? Nej, det gør ingenting. Sådan. Man kunne selvfølgelig også have valgt at gå ned, så er det ikke det samme greb, men det kan dominantgrebet også bruges til. Godt. Vi kan også vende den her akkord om, så vi får den anden udgave af dominantgrebet. Det her dominantgreb bliver også kaldt grebet bare af nogen. Vi prøver at kigge på den. Vi smider de 2 nederste toner, A og C ovenpå. Og det var faktisk også en af de ø-akkorder, vi spillede før. Og det samme gør sig selvfølgelig gældende her. Vi kan lave den samme akkordanalyse på hver tone i F-mol melodisk. Og det fremkommer de samme akkorder som i den første udgave. Og den her akkord kan selvfølgelig flyttes, ligesom man har lyst til. Og så kan den selvfølgelig flyttes op til sådan. Det vil sige, at dominantgrebet kan være løsningen på mange af de ting, man spiller. Der er i virkeligheden ikke så mange akkorder, som man skal holde styr på, hvis man bruger den her type. Den kan altså bruges på en dominant akkord, selvfølgelig, både en ualtereret og en altereret. Den kan bruges på en ø-akkord, den kan bruges på en mol 6-9. Og så er der de andre også, hvis man skal huske dem.